This video was produced with a contribution from the live program of the European Union. Ja, så er vi i Gribskov, hvor vi lige skal tage en snak om skoven som økosystem i dag og høre om nogle af de elementer i skovøkosystemet, også på landskabsniveau, som er nogle af de vigtigste for skovøkosystemet og de arter, der hører til. Nogle af de elementer i skovøkosystemet, som er vigtige, er jo græsning og hydrologi, fordi det er nogle af dem, der skaber lysninger og dynamik i skoven. Uden græsning og uden genskabt hydrologi, så kan skoven blive meget mørk og tæt, og det er der en masse af arterne, der ikke rigtig bryder sig om. Så hvad hedder det, hvis vi skal genskabe de gode forhold, som også man ved, der har været i tidligere tider, så er det vigtigt, man får styr på at genskabe noget god græsning og genskabe de hydrologiske forhold, der hører til i økosystemet. Men hvis man nu ser den her vej ud, så kan man se, at en græsning, som ikke har været i 100 år, men måske bare i 10-20 år, det medvirker til, at sådan et skovlandskab, et skovøkosystem, får en hel række forskellige forskelle. Og det vil sige, det er nogle processer, vi skal have genskabt. Og netop samspillet mellem vandet og græsningen giver det her fantastiske flora. Altså som man her i august måned stadigvæk har en rig blomstring af alle mulige blomster. Og det tiltrækker alle mulige insekter, så de har livsvilkår. Og mange af insekterne, der skal man huske samspillet, at de hører til i nogle af de gamle træer, eller lever i dødt ved inde i skoven. Så det er også nogle af de samspil, man skal tænke på, er vigtige. Men alt i alt, det her kunne være noget af det, man går efter. Og det er noget af det, der stadigvæk er sjældent. Men det er noget, man kan glæde af at skabe mere af og få de processer, som går i den retning. Jamen her går vi et dejligt sted i Gribskov, hvor det er oplagt at gå lidt i detaljer med græsningen. Man kan se, at hestene påvirker landskabet, og blandt andet ligger de en ordentlig kage hestepære og lort her. Og blomsterne er efter forholdsvis få års græsning, så påvirker de landskabet, så har jære af blomster, hjortetrøst, mynte, sværtevæl, kællingetand og alle mulige andre blomster, og mange af dem er essentielle for, at sommerfuglefagene og andre insekter, som har det dårligt, kan klare sig. Men også bare man går lidt længere hen, så bliver det lavere, så får man de her lave engagtige eller plæneagtige strøg, som heste er rigtig gode til at lave. Hvis det var andre græsningsdyr, så ville det måske være en lidt anden variation. Hvis der er en blanding af græsningsdyr, så bliver det ofte endnu mere blandet og varieret og egnet for alle mulige forskellige af vores organismer og truedarter til at klare sig. Og så kan man se, at når det for eksempel er heste, så når man kommer lidt længere hen, så er der en ørnebregnebestand. De giver et stærkt solbelyst og varmt miljø, og de forhindrer træopvækst i en periode, og nogle gange i en meget lang periode, så man får lysninger i skoven med stor varme og læ, og det er også vigtigt for nogle organismer, så det er nogle af de varianter, der giver. Samtidig får man de her flotte skovbryn og stor artsrigdom i træ og buske, fordi mange træ og buske er gode til at spire og gro frem under græsning, så man får en artsrig vedplantevegetation og en artsrig blomstervegetation. Det er nogle af de mekanismer, der er rigtig gode med græsning, blandt andet hestegræsning. Men køer, bisoner, hjorte og blandingerne af dem, det kan alle sammen være nogen, der er fremragende, når nu vi snakker græsning. Her kan man se lidt af de effekter, som græsning og måske især helårsgræsningen giver. For der er jo lidt forskel på helårsgræsning og sæsongræsning, hvor man nu om dagen forskningsmæssigt er nået frem til, at helårsgræsningen er vigtigere for at genskabe de optimale forhold for naturen. Og det er jo lidt, fordi det er det autentiske. Det er jo ligesom det, der har været i millioner af år, hvor i de landskaber, vi kender fra Europa og det meste af verden, det har været landskaber med store dyr, der har gået rundt. Man diskuterer lidt, hvor mange dyr, der har været, men de har i hvert fald været der. Og noget af det, de gør om
vinterhalvåret, når der ikke er så meget føde i terrænet, det er, så går de jo til barken på hvedplanterne. Og det har en ret stor effekt, alt efter hvilke dyr der er, men altså både heste og geder og bison og en række af de andre vil gå på barken af træer, og det påvirker jo hele landskabet. Og man kan jo så med tiden, så opnår man jo, at der kan komme større og mindre lysninger også ind i skoven. Der kommer variation også på en anden måde. Herhen kan vi se, at nu er det heste, der går og græsser her, at der har de et latrinområde. De forskellige græssende dyr, de græsser forskelligt, og de skider også forskelligt. Så hestene, de vil gerne socialt blive enige om, det her område, der lægger vi vores ekskrementhobe, her urinerer vi, og derfor bliver det en mikrohabitat med høj gødningsniveau, masser af gode livsmuligheder for skarnbasser og rådselbiller og andre svampedyr osv., som kan lide det høj næringsrige niveau, mens andre dele af terrænet bliver så næringsfattigt, fordi det, som hestene spiser fra resten af området, det deponerer de så i deres latrinmiljø. Så, og de vil så helst ikke spise i deres eget latrinmiljø, og det er noget med parasitbelastning osv. Det er jo altså en af de økologiske mekanismer, som påvirker økosystemet, at hestene fra at de ikke bliver syge, så laver de den der. Så er andre af græsningsdyrene, de har en helt anden økologi, de kører også noget, de spiser over det hele, og køerne vil gerne spise der, hvor hestene deponerer deres lort. Så altså blandingen af dyr spiller en rolle. Det spiller en rolle, om det er sommergræsning eller helårsgræsning, og det spiller også en rolle med tilskudsfoder. Og der er det jo, at vi har udfordringen med at få det hele til at spille sammen, også med reglerne for tilsyn, og at dyrene skal have det godt, så vi skal sørge for. Og det er jo nogle af de udfordringer, der gør, at det er spændende arbejde med dyrene. Det er intensiv forvaltning, fordi man skal sørge for, at dyrene har det godt, og naturen har det godt. Og der er der altså en række redskaber og regler, man skal have styr på. Ja, nu var vi ude og se på hestegræsningen her og tænke på nogle af de mikrohabitater, de skaber, og en af dem er ved Trød, og der opdagede vi, at her er dværgperikum, en lille bestand, der er kommet herop, som er herinde i noget, der har været en bøgeskov med nogle grantræer, og så har man altså naturgenoprettet det for en 5-10 år siden og haft græsning. Så kommer der op af frøpuljen de her dværgperikum, som er en pæn sjælden plante, og som altså er en, der godt kan lide det her miljø med græsning og tråd og tramp, og hestene eller andre græsningdyr, de vil få frøpuljen stimuleret, dels ved at de får lys og varme ned til jordbunden, og dels med at de laver trampskader, og så der bliver blottet mineraljord. Så spirer planter frem fra den gamle frøpulje, og der kan være frø, der kan være 100 eller 200 år i jorden, så man skal ikke bare fordi, at man har haft det som en lukket skov i 100 år eller 200 år, afskrive, at der med vores naturgenopretning og vores indsats kan komme spændende og sjældne planter frem. Så det kommer, den her variation, der kommer af, at man har græsning, den er altså virkelig en af de gode redskaber, vi har. Ja, nu har vi jo snakket en del om græsning, hvor det var heste eller kreaturer. Men her kan man se i Gribskov, områder, hvor der ikke er andet end hjortegræsning, der er der en meget stor tendens til de her grove græsser. Bjergrørvinden for eksempel, og ørnebregnerne i højeste grad, de bliver voldsomt dominerende, fordi hjortene kan ikke alene magte at lave skovøkosystemet sådan varieret naturligt, fordi de har vist planter, de rager og ikke gider æde, og det er for eksempel dem her. Når man så sammenligner med der, hvor der er hestegræsning, kogræsning, bison eventuelt, de vil æde de her, og så får du en helt anden variation i vegetationen. Nogle andre planter, som græsningen påvirker, det er de her fingerbøl, som kommer her som karsebed. De er giftige, og dem vil mange af dyrene vrage. De har nogle flotte blomster. Så til græsningen igen, det ændrer fuldstændig vegetationssammensætningen, og det kommer ind på, hvad for nogle dyr man har, og hvordan det går. Men her har man altså genoprettet det uden at have husdyrgræsning, og så får man et helt andet resultat.
Ja, nu er vi nået frem til en lille slugt, der munder ud i et genoprettet vådområde. Der kan vi lige tage en snak om de grunde til, at vi laver overhovedet hydrologitiltagene. Og en ting er jo, at der er en hel masse vådområdearter og kvaliteter. Så vådområdet i sig selv, man genskaber, er jo vigtigt. Og Højmoselyng var jo for 150 år siden en vigtig lokalitet i sig selv, som man nu kan genskabe. Men hele omgivelserne og hele den dynamik med vand, der svinger op og ned naturligt og kommer op i et højere niveau, det har en meget stor indflydelse på hele vegetationen og økosystemet. Der er en række insekter og planter, som påvirkes og er særlig afhængige af fluktuerende vandstand. Og for eksempel, nu snakker man en gang med om rødlisten og truede arter, og den er stopfuld, rødlisten af arter, som savner spontant naturligt fluktuerende vand med oversvømmelser, og nogle gange tørrer det ud, og nogle gange svinger det. Så det her med at regulere og styre vandstanden i skoven, som man ofte har gjort af hensyn til produktion, det er faktisk til skade for mange af de organismer. Så er der nogle andre, der godt kan lide det, men hvis vi skal genskabe de naturlige forhold, så er det om at prøve at genskabe de naturlige vandforhold. Og det er jo noget af det indsats, vi skal snakke nærmere om. Hvordan kan man gøre det for at få de kvaliteter frem? Ja, nogle af de kvaliteter, vi opnår med de her hydrologiprojekter, det er jo som nævnt vådområdearterne, og der er allerede en meget kraftig fremgang af frø og guldsmede og forskellige andre hurtigt koloniserende insekter, men også salamandre og sådan noget. Og de kommer ret hurtigt. Nu er det her ikke nogen særlig gammel naturgenopretning, vi kigger ud på her. Og der er ikke ret mange træer og buske endnu. Men noget af det, der senere kan komme alt efter jordbunden, jamen så kan det udvikle sig til birkesumpskov, eller til en højmose, eller til aske- og ellesumpe. Så der kommer jordbunden og vandstandsforholdene til at afgøre på den konkrete lokalitet, hvad det bliver. Men alle de typer af sumpskov og vådområde har jo hver sine kvaliteter. Og nu her i Gribskov er nogle af de arter, der er kvitteret ved at komme i de genoprettede vådområder. Det er blandt andet sådan en EU-beskyttet art som stor kærguldsmed, men en lang række også mere almindelige guldsmed er kvitteret. Så nu ser man mange flere guldsmed i skoven. De her insekter, der kommer, de bliver så mad til fugle, og vi lige før hørte vi den lille flagspætte, som har opbygget en ret god bestand i Gribskov. Og det er jo blandt andet på grund af de sumpskove og krat, der er bliver bevaret og beskyttet og genskabt, og fuglen er jo igen nogle af dem, der kan komme hurtigt. Så der er forskellige ting, og hver sin skov, hver sit vådområde vil have sine specielle kvaliteter, fordi man starter en succession, når man laver de her genopretninger. Og der er det vigtigt at tænke på at få skabt de gode forhold for successionen, nemlig den når så vidt muligt naturlige vandstand, og så vidt muligt de naturlige vandstandssvingninger. Og begge dele er af stor betydning. En af de ting, man også skal tænke på, når man starter sin planlægning af naturgenopretningen, der kan det jo være, at det er en eksisterende granskov, det kunne være sitkagran, det kunne være rødgran, hvor der har været udgrøftet en mose, og så har man plantet gran, og det er jo en almindelig foretelse. Og der er det jo, at vi skal have noget variation i, lader man mange træer stå, ingen træer stå, eller alle træerne eventuelt. Fordi hver af de genopretningsbilleder, man får ud af det, har sine kvaliteter. Moser, der bliver, selvom det bliver en sø fuld af døde træer, det er der nogle ting, der særlig godt kan lide. Og andre organismer, de vil helst have, at alle træerne er helt væk. Og derfor er det også vigtigt at tænke i baner af at få en variation i, om moserne bliver det ene eller det andet. Eventuelt kan den konkrete genopretning i det enkelt lokalitet, kan man godt gøre begge dele, hvis det er et stort sted. Og der er det jo, vi ved ikke, og vi skal heller ikke nødvendigvis vide præcis, hvad det er for nogle arter, der kvitterer, men hvis vi giver noget variation og et godt grundlag, så er vi godt på vej til at lave biodiversitet i skovøkosystemet. Så det er jo en del af opgaven. Her ser vi så et eksempel på en af vores prioriterede habitatnaturtyper, som er karakteriseret ved rødellen, elletræet, i sumpmiljø med en genskabt hydrologi, hvor man kan se, at der er blankt vand på den her årstid om sommeren.
Det er guld værd for helt utrolig mange forskellige organismer. Her ved Storkevad er der jo kendt en lang række arter af sjældne biller, blandt andet en globalt truet bille, der hedder Ampedus hjorti. Den er så godt nok op på egetræerne især, men også gamle undersøgelser viser, at elletræerne rummer en meget, meget rig billefauna, og faktisk er ellesumpen den artsrigeste naturtype, vi har i skovene. Så genskabelse af sådan nogle her, og det er jo det her med hydrologien, at for at få vandet om sommeren, så skal vi have lukket selv de ret små grøfter rundt omkring i skoven, som afvander de her lavninger, for i 1800-tallet var man meget, meget aktiv med at få drænet selv den mindste plet ofte. Så her i Gribskov har man så genskabt mange af dem allerede, og nu skal vi gøre det i storskala på landsplan. Jamen her kan man måske fornemme, at vi er gået ned i en af de relativt dybe grøfter, som der er masser af i skovene, hvor man har drænet vådområder. Og drænet, men det er så voldsomt, så her er vi på et stykke, hvor grøften det meste af året er tør. Men der er det om at finde, når man skal genoprette hydrologien, de strategiske steder, så man får lukket grøfterne på steder, hvor vandet så ikke kan slippe væk andet end ved at kravle op over terrænet på den mere naturlige måde. Og der kan man jo overveje, om man skal lukke den grøfter som den her på punktvis, og der skal det gerne være ret store punkter, for nogle gange, når der kommer vårflom eller kraftig skybrud, så kan der altså godt komme meget vand steder her, som ser fuldstændig tørre ud. Men det kan også være en vis steder, man har brug for eller har lyst til at lukke grøfterne i fuld udstrækning, selvom det er mere kostbart. Der kan også være det, at når først der kommer vand på, så kan det være ubehageligt at have dybe grøfter, hvis man nu forestiller sig, dyr eller mennesker går i noget lavt vand, og så pludselig så er der meget dybt. Så der er en masse overvejelser, man skal gøre sig, når man laver hydrologigenopretning af grøfter, som har den karakter og så dyb som det her på et par meters dybde. Og nogle gange har vi jo grøfter, der er en 4-5 meter dybe og har gået igennem terræntærskler. Men mange grøfter er selvfølgelig meget mindre, og så er det simplere. Men det er nogle af de ting, man skal overveje, og så er der selvfølgelig noget med tilladelser i forhold til myndighederne. Ja, så planlægningen af, hvordan hydrologien genskabes, det er en større omgang. Nu er vi jo ved at runde en lille introduktion til skovøkosystemet af, og her kan man måske fornemme en af de varianter af skov, som man kunne forestille sig, man går i retning af, når der er gået lang tid, fordi her er der mange gamle træer. Der er meget dødt ved, der er lysninger, der er skyggefuldpartier, der er alle mulige elementer af skov, og det er det, vi skal i retning af. Og selvfølgelig er det en lang, lang, lang proces, for her er måske nogle af de ældste træer et par hundrede år gamle, eller op til 300, men det kommer. Og noget af det, vi arbejder på, det er jo at skabe nogle af de vilkår lidt hurtigere, så man ikke skal vente de 200-300 år. Så det er ligesom opgaven at få lavet nogle gode skovøkosystemer til dyr og mennesker, som lidt hurtigere end ellers. Det vi kigger på nu her i øjeblikket, hjortegræsset, men det er et af de steder, hvor det ligger i kortene, at der skal komme både elge og krondyr og stude eller kvæg af en slags. Og det vi gør, er igen det, vi tidligere har set med de grove græsser, vil blive mere begrænset, fordi vi får nogle af de store græssædende dyr ind. Og i baggrunden vil man rundt omkring få genskabt hydrologien, sådan så vi får de mere naturlige forhold, som forskerne har påpeget er meget, meget afgørende for, at alle økosystemets delelementer kan klare sig. Så tak fordi I så med, og vi glæder os til den kommende udvikling.